Okay, vi er nået til næste skridt i underholdningen. Og det står vi for. Det er Karina, det er Tilde og det er Tobias. Og vi er gode venner med Ronny. Og vi har boet sammen med Ronny i en lejlighed i Vesterbro, der går under det famøse navn Mega Bodega. Det gør vi ikke længere. Men ja, vi har først og fremmest så har vi skrevet en sang til. Og så har vi også benyttet lejligheden til at, uden at vi er alt for sentimentale, tror jeg godt vi kan sige, at vi holder jo rigtig meget. Ej, vi ikke sige det på Bornholm, Og vi kan også bare godt for sige, vores skyld. Jamen, vi elsker dig for helvede. Ja, Ronny, det er ret. Vi holder ret meget ud af dig. Tak. Jeg takker. Du er bare så sød, som du er. Men ja. Skal vi ikke bare gå i gang? Eller hvad? Ja, fordi at ja. Så vi har lavet den her sang, og den går på melodien Bornholm. Og man kender jo nok godt omkvædet. Altså nu snakker jeg til alle, der ikke er Bornholmer. Og man kender jo nok godt omkvædet, ikke? Sangen, melodien. Men verset kan være, at man ikke kender så godt. Så det kan være, at vi lige vil spille, vi spiller lige den originale udgave af den, ikke? Så ligesom er klar over, hvordan verset går. Er det ikke okay? Det er ikke meningen? Ja, så spiller vi Bornholmervalsen. Det var verset. Okay? Det var, I skal ikke synge nu, vel? Okay, er I klar? Okay. 1, 2, 3. Du gamle, det slut med at famle, blind rundt i ungdommens år. Vågning for skud og ensom, det er ikke en fremtid for vor. Ronny, du er den dejligste krølletår. Ronny, og stillingen hissig bror. Ronny, du er jo så kærlig, og vi elsker, at du er så kærlig. Ronny, hvor er dit liv vil føre dig hen? Du vil altid være vor ven. Okay, går det? Ja! Vi mødte dig, og du var en steg, og det var slet ingen leg. Du stod der i køkkenet og bryggede, I tænkte, hvad kommer fra dig? Cocktails, det er jo dit mellemnavn. Så cool du var, og der altid din drinks var klar. Film var altid din store passion, men du cykler nok mere end nogen. En kobling kan du lide, af fiktion og ulykke fri, men sådan kan du aldrig lide. Skål, baby, skål! Det går aldrig rigt. Nu kender vi dig, du er stadig sej, men lækker der må vi sige nej. Ej, mener vi ikke, du er sgu et snittet på 30, og vi elsker dig. Ronny, Christine, hun er din pige. Fremtid, det kan hun da sikkert give. Ja, så har de bliver så kønne, økologiske, glade og sunde. Ronny, det må slutte, til vi kunne lide, og nu vil vi skåle for det.